Hej, jeg hedder Johanne Kohlmitz, og jeg er blevet udfordret af Magasin til på kun 5 minutter at lave en helt styling med et tema, som jeg ikke ved endnu, og lad os lige prøve at finde ud af, hvad det skal være. Hatten. Det bliver spændende. Vi får se, hvad trækker hun. Denim Dream. Jamen, måske tænker jeg faktisk lidt på at køre denim on denim. Det er jo sådan noget, man har lidt arbejdet med her på det sidste, med både denim jakke og denim jeans, eller denim skjorte og denim nederdel. Et eller andet. Vi må se, hvad jeg kan finde her i Magasin. Alright, lad os se at komme i gang. Du får den der. Okay, 5 minutter, let's go. Det var ikke den her vej her. Vi laver lige sådan en her igen. Vi skal have fat i noget denim. Hvor har vi denim? Hvor har vi denim? Look at this. En denimjakke. Den skal vi have med os. Der er selvfølgelig en denim nederdel her. Den her er ikke denim, men den er rimelig lækker. Den tager vi lige med også. Stramme jeans. Det er jo også meget lækkert, men jeg er ikke så meget til jeans faktisk. Jeg er lidt sådan en kjoleagtig type. Okay, vi går videre til sko. Vi prøver noget med nogle sko. Hvor lang tid er der tilbage? Okay, hvad er det der er her? Jeg spotter lige noget. Skal jeg prøve en flare jeans? Hvad siger du? Okay, vi lægger den. Okay, sko. Er jo faktisk en denim primsole ting, men det bliver måske også lige dårligt. Lige for meget det gode. De her er nice. De her er fede. Det ville være fedt til. En laksko. Måske jeg lige skulle have fat i et eller andet. Om det skal være tørklæde, eller om det skal være en taske, måske. Lad os lige prøve at se, om der var noget herovre. De her er nice. Meget 70'er-agtige. Og det er jo meget sådan det der denim. Det er sådan et 70'er. Okay, jeg skal lige se, om ikke jeg kan nå at få mig en taske med. Det bliver den her. Godt. Lad os se, hvad det bliver til. Jeg hopper lige det her. Ses. Så blev jeg all denim dreamet op. Skoene, som er sådan noget lak, ret 70'er. Sådan lidt det udtryk, der hedder man repelling, hvor det egentlig ikke er så feminint, men det er ret fedt alligevel. Så til gengæld kompenserer man med en skin tight denim nederdel her, og så en dejlig klassisk Mads Nørregård stribet bluse og lækker denim jakke og sådan lige lidt 70'er accessories her. Solbriller også. Jeg synes, det er blevet ret fedt. Jeg er ret glad for det.